Ja, Naja, vad roligt att få prata med dig. Jag har läst dig sedan du kom första gången på svenska med den här boken som heter Babian. Och för den fick du ett fint pris, Nordiska rådets pris. Och jag kommer ihåg att jag läste en intervju med dig när du väntade på att få priset. Och du var så spänd. Och jag kände igen mig så otroligt mycket i det du skrev, för du hade små barn och du liksom vävde in mycket av ditt privata liv i väntan på beskedet om priset. Så jag blev så fascinerad över din förmåga att på ett väldigt kort utrymme berätta om ditt liv. Tusind tak, og tak for invitationen til at komme til Uppsala i dag. Jeg prøver at tale langsomt, så I kan forstå, hvad jeg siger. Og tak til dig, Silla, fordi at du ville tale med mig. Du har gett ut många böcker i Danmark som inte är översatta till svenska. Och du började som poet. Och jag tänker att du i alla böckerna har ett väldigt koncentrerat, det var det jag märkte i intervjun. Du har en förmåga att koncentrera dig kort och berätta mycket. Ja, og jeg tænker, at hvis man skriver poesi, skriver digt, så lærer man at skrive kort og præcist. Det er jo en meget svær litterær genre at skrive digt, fordi at det skal være fuldstændig kort og helt rigtigt. Så da jeg var ung, der skrev jeg kun digt, og så begyndte jeg at skrive noveller. Hedder det også det på svensk? Ja. Som jo også er en kort genre. Og det er faktisk først sent i mit liv, at jeg har turet at skrive roman. Så denne her, den er, som sådan her ser den ud på dansk, den er kun min anden roman. Ja. Men jeg har lært meget fra poesien i forhold til at skrive prosa. For jeg arbejder på samme måde med sproget, når jeg skriver roman, som når jeg skriver digt. Jeg skal sørge for, at alt er helt rigtigt. Ja. Jag tänker att det är spännande, innan vi går in på att prata så mycket om den här boken som vi ska prata om, som just är ny här i Sverige. Och när kom den ut i Danmark? Sidste år. Ja. Så tänkte jag att du gärna skulle berätta lite, om jag håller mig kvar vid att jag tycker att ni ser själva den här lilla boken, den är inte så tjock. Den berättar ett helt kvinnoliv från början till slut. Och man får ta del av det på ett väldigt, väldigt enkelt sätt. Det kommer i små portioner, små anvisningar om vad som har hänt, om hennes bakgrund och det som sker nu, om hennes barn, hennes morfar, hennes pappa. Alltså det är väldigt mycket information, det är ett helt kvinnoliv. Och det är så fint att det kommer så ansträngningslöst, det är så lätt. Och då tänker jag, om du kunde berätta lite om det blir så när du skriver, att du skriver från första början till slut, eller om du sen, hur gör du? Ja, altså så vil jeg egentlig gerne starte med denne her, som er en bog, jeg skrev om min søns død. Jeg mistede min søn Karl i 2015. Han døde i en frygtelig ulykke, og jeg skrev denne her bog, som har den undertitel, der faktisk er Karls bog, tæt på hans død. Jeg begyndte at skrive, da der var gået 9 måneder. Det tænkte jeg ikke over, men det er jo faktisk ligesom en graviditet. Og den var meget, meget hård at skrive, meget vanskelig at skrive, og jeg havde det meget, meget dårligt. Jeg kunne næsten ikke skrive.
Jeg ville ikke skrive, men jeg gjorde det alligevel. Og det er den eneste selvbiografiske bog, jeg har skrevet i mit forfatterskab. Så hvordan kunne jeg skrive noget efter den? Det var næsten en umulig opgave at skrive en bog efter at have skrevet et requiem. Og derfor tog det mig mange år at finde ud af, hvad jeg skulle skrive, hvordan jeg skulle skrive. Så jeg var meget opmærksom på, at det skulle være en meget sådan lung proces. Jeg ville skrive ikke i denne her chok og sorg følelse, men i en, som vi siger på dansk, rolig, men jeg ved godt, det betyder sjov på svensk, men lung måde. Så jeg besluttede mig for, at jeg kun måtte skrive 3 timer om dagen. Og at jeg så måtte jeg gå hjem og ikke kigge på teksten mere. Gå tilbage til mit lille kontor dagen efter og fortsætte meget, meget lugnt. Og jeg tror måske, at det er derfor, at den øvelser i mørke, romanen, fik denne her også mærkelig sådan ro over sig, samtidig med, at den er så komprimeret. Fordi det var en utrolig dejlig skriveproces for mig. Altså det var virkelig underbar skriveproces. For jeg var jo lykkelig for, at jeg kunne skrive stadigvæk. Og jeg var lykkelig for at vende tilbage til at skrive fiktion. Og til at have denne her glæde ved at skrive, som jeg troede, jeg måske aldrig fik igen. Så selvom at det er en bog, der handler om traumer og mange vanskelige ting ved at være kvinde, så var det en utrolig sådan harmonisk skriveproces for mig. Jag tänkte att jag lite kort skulle berätta vad boken handlar om. Ja. Den följer en namnlös kvinna som går i en terapi, en sån posttraumatisk stressterapi. Hon kallar terapeuten för sin PTSD-man som hon går hos. Och man får inte veta vad som har hänt, man får inte veta vilket hennes stora trauma är förrän ganska långt fram i boken. Och hon lever ensam, hon har 3 söner. Hon har en liten väninnegrupp som är fantastisk. Det är som en balsam i hela boken med de väninnorna hon har som tar hand om henne och pratar med henne. Och när de ses så tar alltid en av dem till orda och berättar om en fest som hon har varit på. Där en gammal kvinna hade önskat sig i födelsedagspresent att alla kvinnorna skulle berätta en kort historia. Och på de här väninnemötena nu så berättar en av dem en av de här historierna. Och alla de historierna är en historia om våld, om mäns våld mot kvinnor. Och det är så märkligt eftersom hennes trauma handlar ju naturligtvis om våld också. Men att övningar i mörker är en väldigt mörk berättelse om att vara kvinna. Eftersom i den här boken så är kvinnan väldigt utsatt för våld. Det konstiga är att boken ändå har så mycket ljus i sig. Att den är så lugn, att den är så ljus, att den inger en känsla av att kvinnor bär världen på sina armar och klarar av det. Och att det ändå finns ett stort tålamod och ljus i kvinnors sätt att leva. Jag tänkte att jag skulle läsa, och sen ska Naja läsa själv lite senare. Men jag tänkte att jag skulle läsa lite från början av boken så att ni förstår lite vem hon är. Jag går gatan fram i eftermiddagssol, bländad av ljuset innan det försvinner. Och jag tänker på att jag inte har någon livshistoria.
Jag håller på att avveckla den historia som jag inbillade mig var min. Jag ser glimt efter glimt, ihågkomna ögonblick, mig själv som barn, ung, vuxen, vuxnare. Och jag ser framtidsglimtar av mig själv som äldre, gammal, på dödsbädden, död. En svärm av ljusglimtar, scener, situationer som påminner om drömbilder. Sådana man bär med sig en hel dag, som om det hände i drömmen var verkligt. Här ligger jag babymjölktrind i gräset och leker med en pinne. Här har barn nummer 2 fötts. Jag sitter i en stol på sjukhuset och lägger honom till bröstet för första gången. Den här bilden visar sig alltid som om den var tagen bakifrån och från vänster mot höger. Här rusar jag ivrigt över skolgården, 11 år gammal, och ljuger till höger och vänster. Här står jag i en bar iklädd en paljettklänning och gungar i takt med bandet. Här gömmer jag mig för min pappa. Här är jag ensam, här lycklig, förtvivlad, sorglös, uppgiven, arg, bitter, svartsjuk, full av självförtroende och så vidare. Den sammanhängande historien om varför jag blev som jag blev håller jag på att avveckla. Jag är på väg att låta känna mina egna krafter och därför tänker jag inte längre vara slav under min så kallade livshistoria. Ja, tack. Det var smukt at høre på svensk. Jag tänker... Ja, jeg tænker, at denne her kvinde, hun er jo 57 år gammel, og hendes børn er voksne. De er flyttet hjemmefra. Hun har barnbarn. Hun har været alene med sine børn. Hun har arbejdet som pædagog i en barnehage. Hun har haft et liv med meget arbejde. Hun har jobbet hårdt. Hun har haft mange omsorgsopgaver, både med sine søstre, da de var små, med sine egne børn, men nu med sine børnebørn og med sin gamle mor. Og så kommer hun ud for denne her frygtelige hændelse, som gør, at hun bliver syg med posttraumatisk stress. Og det er jo en meget alvorlig lidelse, som er det, som også nogle soldater får i krig, som voldtægtsofre ofte får. Og det betyder, at hun pludselig jo ikke arbejder. Hun er sygemeldt. Hun er derhjemme i sin lejlighed, i sin våning. Og hun har ikke den funktion, hun plejer at have. Hun kan ikke være den veninde, hun plejer at være, den mor, hun plejer at være, den kollega, hun plejer at være. Hun er bare derhjemme og tør næsten ikke gå ud af sin egen dør, fordi hendes frygt er så stor. Og det betyder jo også, i forhold til det, du læste, at hun får en mulighed, måske for første gang i sit liv, fordi hun altid har haft det så jobbigt, at tænke over sit liv. Hvorfor blev hendes liv sådan? Hvad er der egentlig sket? Og det bliver også en del af denne her traumebehandling hos ham, hun kalder for PTSD-manden, som altså er jo en psykolog, hvor hun tager bussen hver uge ud til ham. Og de taler jo også om hendes livshistorie, og han prøver at hjælpe hende til at få lavet en tidslinje over, hvad der egentlig er sket i det her liv. Og derfor bliver det på en eller anden mærkelig, underlig måde også frigørende for hende det her år, hvor hun ikke kan arbejde. Fordi at hun får styr på nogle ting. Hun får også noget ro, som hun måske har brug for. Fordi hun får det jo heldigvis bedre igennem bogen. Vi følger hende i 1 år. Du börjar ofta ett stycke
med att tala om i vilken lägenhet hon bor. Ja. Jag bor på 4 trappor upp, jag har 84 kvadratmeter. Och då tänkte jag, eftersom jag själv skriver romaner, så tänkte jag att det var ett sätt för dig att börja på morgonen när du kom till ditt arbete. Att du bestämde dig för i vilket tidsplan börjar jag nu. Och då bor hon då i de olika lägenheterna. Ja, altså det er ligesom man kan sige sådan et spor i romanen, hvor de kvinder, der bor i hendes ejendom, altså i det hus hun bor i, de pludselig begynder at fortælle og sige, jeg er en ung kvinde, jeg bor sammen med min veninde, eller jeg er en kvinde på 84 år, jeg bor alene, mine børn er voksne. Eller jeg er en kvinde på 35 år, jeg har små børn. Så det vil sige, det er hendes granner faktisk, som taler. Men samtidig bliver de også et billede af alle kvindens aldre. Altså af alle kvinders aldre. Så de fungerer ligesom både på nutidsplanet, hvor hun interagerer med sine granner, men samtidig bliver de også et billede måske på hendes egne livsaldre. Og det er sådan et greb for at prøve også at gøre historien større, fordi at min hovedperson, kvinden, hun taler i jeg-form. Altså hun siger jeg om sig selv. Og det betyder jo, at vi aldrig kan få et blik på hende udefra. Og derfor har jeg forsøgt både med de her fortællinger til fødselsdagsfesten, hvor kvinder rejser sig op og fortæller, og med hendes granner at ligesom få et kor af stemmer, selvom det er en jeg-fortælling. Forstår I? Ja. Så der er denne her nærhed og tæthed ved, at der er et jeg, både når jeg skriver hende frem, men forhåbentlig også, når I læser om hende. Men samtidig kan hun være alle kvinder, og derfor er der det her kor bag hende på en eller anden måde. Det framgår väldigt på ett otroligt fint sätt i boken. Att man känner att hon har så svårt, hon är så rädd efter det som har hänt. Men man är så nära henne. Man ligger på soffan med henne i hennes rädsla. Men samtidigt så pågår allt det här i huset och väninnorna och alla kvinnor i världen samtidigt. Och jag tänker också att det här med huset, hon öppnar sig ju, hon får ju veta mer om grannarna vart efter terapin fortsätter. Yeah. Så att hon öppnar ju upp, och så att man får vara med om det, att hon öppnar upp och att hon vågar ta kontakt med grannarna och de med henne. Man förstår att hon kanske öppnar sig, att hon ser mer öppen ut, att man vågar prata med henne. Och, ja, og begynder også at hjælpe sine granner, og de hjælper hende. Og det du sagde tidligere med kvinders liv, at jeg har tænkt meget over, hvor meget kvinder skal bære igennem et liv. Der er så store forskelle på at leve en kvindes liv eller en mands liv. Der er de biologiske forskelle. Vi er i forbindelse med vores krop på en anden måde. Der er menstruation, der er graviditet, der er barnefødsler, der er amning, der er overgangsalder, der er knogleskørhed. Til sidst, vi skal hele tiden forholde os til vores krop, som forvandler sig igennem livet. Jeg kan huske, da jeg selv var færdig med overgangsalderen, hvor jeg tænkte, nu er jeg endelig blevet til en mand. Nu er jeg blevet stabil. Ikke mere af det der, nu er det bare altid det samme humør. Og det var meget dejligt. Men udover det, så er der også det ved kvinder, og jeg beundrer kvinder, fordi jeg synes, at de er stærke og kan utrolig meget. At vi har det her omsorgsarbejde, samtidig med, at vi jobber på jobbet. Og tit skal vi også arrangere familiefester for den udvidede familie, og passe en kusine og en kusines hund. Og, altså det er sådan utrolig mange ting, som kvinder overkommer og gør.
og organiserer og tænker over og deler og fortæller om. Og det her med at fortælle vores historier, det er jo så vigtigt. Og det er det, veninder gør, og det er det, venner gør. Og det gælder jo både mænd og kvinder. Og derfor har jeg været også så interesseret i denne her relation, som er venskabet. Og derfor fylder veninderne rigtig meget. Fordi det her fællesskab, som vi har så meget brug for alle sammen, vi har brug for at være i et fællesskab. Og især når vi er i krise, så har vi brug for, at der kommer nogen og hjælper os. Og er der omkring os. Fællesskab, altså venskap. Ja. Gemenskap, ja. Jag tänker också att det är viktigt i den här boken när man läser att hon har ju inget namn. Och jag tänker att du har tänkt att hon kan vara alla kvinnor. De andra väninnorna har namn och så, men hon har inget namn. Och staden har inget namn. Alltså det finns ingen ortsbeskrivning eller så. Och det finns egentligen ingenting som anger i vilket land hon lever i. Och ändå får man en väldigt, väldigt stark känsla av att det är en nordisk miljö. Och det får man ju därför att man känner hennes... Alltså det finns en social trygghet. Det finns sjukskrivning. Det finns en PTSD-man. Hon kan gå i terapi. Alltså det fungerar ungefär som det gör i Norden helt enkelt. Och jag tror att du ville det. Att det skulle kännas som att det var i et nordisk sammanhang. Ja, altså jeg vil gerne både skabe et sted i romanen, som alle kunne være i. Bogen bliver jo oversat til andre sprog, og jeg tænkte, hvis man nu er i Sydkorea, så skal man også kunne føle sig hjemme i denne her bog. Så det er med vilje, at jeg ikke har angivet et sted, for det kunne være alle steder. Men jeg har brugt nogle ting fra de nordiske samfund. For eksempel, hvis man kigger på, hvad er det for nogle træer, der vokser? Hvad er det for nogle blomster? Og naturen fylder meget i bogen. Og det er sådan den nordeuropæiske flora, kan man sige. Jag skulle ju säga det att det är väldigt fina naturbeskrivningar. Och hennes inre tillstånd illustreras ofta av hur det ser ut utanför henne. Och vilka fåglar hon ser och vilka blommor som har slagit ut. Och så. Och då, jag tänker på också att jag skulle gärna vilja att det är roligt för att jag har använt i flera av mina böcker blåregnet. Och det gör du här också. Och då skulle jag vilja att du berättade hur du tänker kring blåregn. Ja, altså hun har en balkon, hedder det? Ja. I sin lejlighed, og der vokser en blåregn i sådan en urtepotte. Og den kravler jo op til hendes grænder, der bor længere oppe i huset. Så blåregnen bliver et symbol på en meget stærk plante, der kaster sig ud i luften og griber fat i noget og klatrer op mod lyset. Og så bliver den jo også på en eller anden måde et symbol i selve huset på, at den får alle lejlighederne, altså alle vågningerne til at hænge sammen. Men for denne her kvinde, som er i en dyb krise, bliver den også meget et symbol på noget stærkt. Hun vil gerne være ligesom blåregnen. Hun skal finde sine kræfter for at overkomme det, der er hændt hende. Og derved bruger hun også blåregnen som en form for heltinde, kan man sige. Ja. Men jeg tænkte også, at noget, der også hører, jeg glemte at sige, at det, der jo tyvärr også hører til kvindeliv, det er jo også denne her større risiko for at blive udsat for overgreb og krænkelser og vold fra mænd. Og det er jo en fuldstændig uretfærdig vold, som kun rammer os, fordi vi er født i en lille jentes krop, og ikke i en lille pojkes krop. Ja. Og det er jo derfor, at jeg synes, at det var en vigtig del også af kvindelivet at få med
den uretfærdighed det er, at man altid skal være lidt bange for, hvem der går bag en på den mørke gade, og at man altid skal være på vagt. Og i Danmark har vi lige nu utrolig mange drab på kvinder, på små piger og tonårige og ældre kvinder. Og, altså, selvom at vi lever i et af verdens bedste samfund her i Norden, så er der fortsat denne her urimelige vold mod kvinder. Og hvis man kigger ud i verden, så er den jo meget værre. Man kan se på Afghanistan, hvor en kvinde nu ikke må se på en anden kvinde mere. Altså denne her utrolige voldelige undertrykkelse, som vi måske nogen tænker, nej, det er slut for lang tid siden på 70-tallet, vi er jo ligestilling og alt det. Nej, det er ikke slut. Og det blev jeg så arg over. Og det er derfor det også er en del af min fortælling. Og hvis ikke konsekvensen af denne her vold mod kvinder er døden, så er det traumet. Så er det, at vi bliver traumatiseret som uskyldige ofre og skal have den skam, der er forbundet med at være et offer. Og det har jeg synes var vigtigt at skrive om. Og det kan man sige, da jeg havde skrevet denne her bog om min søns død, hvor jeg tænkte, jeg kan aldrig finde på noget så vigtigt at skrive om igen. Men jeg synes, at det var vigtigt at skrive om. Mm. Det var min politiske tale. Mm. Tak. Jo, jag vill bara påpeka att vi har ju också precis samma här i Sverige. Väldigt många kvinnomord helt enkelt. Yeah. Och det händer ju i stort sett varje vecka. Så det är ju verkligen inte någonting som har försvunnit. Men jag funderar, när jag läste boken, den heter ju Övningar i mörker, och jag tänker på den här mörkerrädslan som finns i boken. Och så tänker jag på, eftersom jag har läst väldigt mycket av hela ditt författarskap, så det finns i ditt författarskap, hela författarskapet, ett tema av varsel. Förstår du varsel? Alltså det är att någonting varslar. Ja, varslar. Ja. Att det finns en fara som kommer att komma. Det finns någonting som är oroande bakom hela tiden. Mm. Och när jag läste den här boken så kommer du ju in på det. Alltså att inte på ett sätt så finns det ju alltid den här enorma oron för att ett barn ska dö. Mm. Den har man ju från det att barnet är jättelitet. Yeah. Och från det att det ligger i magen, yeah, så finns ju oron där att det ska försvinna. Mm. Och i den här boken så händer ju det mest fruktansvärda. Och jag tänker att det här varslet som jag har anat i dina tidigare böcker, det finns ju väldigt mycket starkare i den här boken då. Och då funderade jag på det här mörkret. Rädslan för mörker. Om det är så att det lilla barnet, flickor och pojkar, är rädda för mörkret, kanske av någon sorts biologisk drift, att vi är rädda för mörkret helt enkelt för att vi bör vara rädda för mörkret när vi är små. För att det kan hända saker i mörkret. Och sen så övergår de flestas mörkerrädsla, kanske tar en slut, eller man blir rädd för andra saker för att hamna på obestånd eller bli lämnad av sin partner eller så. Men för kvinnor så finns alltid rädslan kvar för mörkret. Nämligen rent bokstavligt att någon ska ta fatt i oss när vi går ut på, eller vi springer i en skog. Eller. Mm. Och att den här rädslan, alltså den är verkligen... Det hände ju någonting under MeToo. Mm. Jag tänker att de här berättelserna som hon berättade om då, det är ju en sorts MeToo-historia. Att man börjar att berätta vad man har varit med om, istället för att bara ha det inom sig. Och att det känns ju som att du i boken så tänkte jag att det är viktigt att vi fortsätter att berätta.
om de små sakerna. Hur någon har nypt oss i rumpan när vi går förbi. Eller liksom, att det små och stora övergrepp bildar den här stora mörka rädslan som ändå finns. Ja, men det tror jeg, at du har ret i. Og jeg tror, du har ret i, at barnet er bange i mørket for at blive væk og forsvinde fra sine forældre. Og så kan jeg jo se på mine egne sønner, at når de så bliver tonårige, så er de ikke bange for mørket mere. Men flikkerne er bange for mørket. Jeg tror, du har ret i det, du siger. Jag tänker att du kanske skulle läsa ett stycke också. Ja, Vi det valde vil jeg meget gerne. tillsammans. Ja. Kan du säga någonting om det som finns just innan där kanske? Var vi hamnar i boken? Ja, hvor vi er i bogen, ja. Vi er om sommeren. Det er sommer. Og det er i juli måned. Og hun har indtil nu fået det, der hedder sjukdagpenge. Jeg ved ikke, hvad det hedder på svensk. Sjukpenningen håller på at ta slut. Ja, præcis. Og det hedder altså sygedagpenge på dansk. Og det er selvfølgelig bekymrende, men samtidig så er hun også ret ligeglad med det. Hun kan ikke overskue og finde ud af, hvad hun så skal gøre. Og så har hun, ja, jeg tror bare, jeg egentlig bare skal læse det. Ja. Hun forsøger at få fat på sin yngste søn. Jeg har forsøgt at få fat på min yngste søn en del gange, men han tager ikke telefonen, og han svarer ikke på sms. PTSD-manden holder sommerferie. Rødkælken kommer ikke mere om morgenen, måske er den flyttet hjemmefra. Nogle aftener tager jeg min tallerken med ud på balkongen og spiser der. Jeg holder øje med svalerne. Det har været meget varmt i ugevis nu, men enkelte nætter har det regnet og tordnet. Jeg sover dårligt og drømmer ækelt og middelalderagtigt. Dybe klokker, der ringer ildevarslende, kutteklædte mænd og mørke, stinkende gyder. Jeg har svært ved at falde i søvn om aftenen, angrebet af stor angst. Angst for rotter, indbrud, vold, mord, brand. Luften står stille i dag. Tænk at bade i havet, men jeg bliver hjemme på sofaen og lever af vandmelon og knækbrød. Lea er i sommerhus, og Nicola er taget på vandretur med sin dreng. Der er måske noget, sagde hun. Vi tager på vandretur. Hun sendte mig et foto i går. Nicola og søn står på en bakke og smiler med rygsække på. Rose har lovet at vande alle Nicolas grønne planter, mens de to traver rundt i landskabet og forsøger at tegne en linje mellem før og efter, som kan markere en ny tid. Jeg skriver i notesbogen. Jeg kan ikke se hans ansigt. Den indbyggede briks under det store vindue var beklædt med stof, og jeg faldt i søvn på den briks. Da jeg vågnede, var de andre gået. Der var kun ham og mig. Ja. Det är så rörande i boken att pojkarna, hennes 3 söner, de har inte heller namn. De heter Guldhattarna. Mina 3 guldhattar. Och det är så otroligt rörande med hennes oro för sina barn. Och jag tänker att du beskriver det så väl hur man pendlar som mamma att vilja veta allt, men man står inte ut att veta allt. Nej, precis. Oron blir så överväldigande. Och att man måste sätta en gräns på vad man orkar veta. Ja. Ja, og det er jo det, der kan være lidt svært, når ens børn bliver voksne, at der kommer jo en anden grænse. Den nærhed, man har med de små børn, den forsvinder jo. Og pludselig skal man respektere sine voksne børn på en anden måde, og lade være med at gå ind over deres grænser.
og ikke opdrage mere på dem, og sige, nej, det må du ikke, det kan man ikke mere. Så der er jo både den ene og den anden vej, er der, men bekymringen er der jo altid. Og ja, og det der med, at de ikke har navne, altså det er faktisk af hensyn til læseren, fordi der er et stort persongalleri i bogen. Der er mange personer. Og jeg synes selv, det er så irriterende, hvis jeg skal holde styr på psykonavne. Så jeg tænkte, det er kun, når det er absolut nødvendigt, så får de navne. Og det er det med veninderne. Men de andre er jo bare min ældste søn, min yngste søn, min mor, min søster og hende selv selvfølgelig. Så det var egentlig ud af for at gøre læsningen mere behagelig for læserne. Og så blev det jo også til, at jeg pludselig kunne se, jamen det gør jo også, at det kan være alle sønner, og det kan være alle kvinder, og alle mødre, og alle søstre, fordi de ikke har et navn. Det var väldigt roligt att du sa det, att du ville göra det behaglig läsning. För att jag tror att du förstod det i början när jag pratade, att det är otroligt behagligt att läsa den här boken. Den får så mycket information, den innehåller så väldigt, väldigt starka känslor. Men den är så lätt att läsa och så lätt att ta till sig. Och man behöver inte liksom haka upp sig just på namn eller var de är. Eller det faller så otroligt lätt. Den är verkligen lätt och behaglig att läsa. Så Tusen tack. Så att jag tänker att du har lyckats väldigt bra där. Tack ska du ha, Sina. Men jag tänker också att jag skulle vilja hålla kvar lite grann vid det här med dina beskrivningar av barnen. Därför att jag kommer ihåg när jag debuterade så jag fick ett fint pris för den boken, och då var det en författare i publiken som kom fram till mig efteråt och frågade om jag hade barn. Ja, sa jag hade 3 barn då. Vad synd, sa den här författaren, för att då kan du aldrig skriva det du vill. Och då tänkte jag, hade skrivit en bok. Jag hade ännu inte liksom listat ut hela mysteriet med att skriva och vara en författare och så. Men det där har återkommit till mig, och jag förstår vad den här personen menade. Och du skriver så mycket om barn i dina böcker, och så tänker jag för barnen kan ju på något sätt alltid identifiera sig med att är det där jag i boken, alltså skriver mamma om mig. Och det att man har ett otroligt ansvar att när man skriver om barn som författare, att det är lättare att skriva om föräldrar. Jag vet inte hur du förhåller dig till det. Jo, det tror jeg, du har ret i, og jeg tror, at det er noget, som kvindelige forfattere tænker mere over, måske end mandlige. De her mange hensyn til familien, også når man skriver. Men jeg er så heldig, som mine børn ikke læser mine bøger. De gider ikke at læse mine bøger. Det er toppen. Så og måske er det godt, at de ikke gør det. Altså, det er både godt for dem og for mig måske. Men jeg har jo aldrig sådan rigtig skrevet om mine børn. Jeg har skrevet om børn. Jeg har været opmærksom på ikke at skrive om dem. Og da jeg skrev bogen om min søn Karl, der var der nogle af de andre børn, der blev artige, og fordi at den er selvbiografisk, og det vil sige, at selvom jeg har skrevet om de andre børn i den største kærlighed, men det, at de overhovedet optræder i bogen med deres navn, betyder jo, at når de sidder på jobbet, så kommer en kollega hen og siger, hvor er det synd for dig, din bror er død. Og hvor han måske gerne ville kunne lige have lidt fred på jobbet og ikke tænke på det. Så den der følelse af at blive offentlig person, uden at man har ønsket at blive en offentlig person, den var jo ikke god for et af børnene i hvert fald. Og det endte med, at efter at vi havde, jeg med ham havde skrevet frem og tilbage og diskuteret, og jeg havde forsvaret mig selv, og han forsvarede sig selv, så endte det med, at jeg sagde forlåt. Og så var det overstået. Så sagde han tak. Ja, hvor fint. Ja, det var meget fint faktisk. Så vi kæmpede begge to, men jeg skulle bare sige forlåt. Det skulle jeg bare have gjort med det samme. For når man overskrider andres grænser, så skal man jo sige forlåt. Ja. Og
det troede jeg ikke, jeg havde gjort, men det havde jeg gjort. Ja. Det var en väldigt fin historia tycker jag. För jag tror just med barn ofta att det handlar om att säga förlåt. Og at det er der den springende punkten er. Og det er jo næsten umuligt at sige, hvem tilhører en historie, som har overgået en hel familie. Altså nu hvor vi hørte Geir fortælle, hvis I var her, om hans familie med våbenfabrikken og søskende og mor Gladys. Men hvis historie, må Geir fortælle den historie? Og hvad nu hvis broren fortalte historien, så ville det være på en anden måde. Og det er jo derfor, at det er så vanskeligt med det selvbiografiske, hvis der er en forfatter i familien. Så som mine børn siger, man skal aldrig ønske sig at være i familie med en forfatter. Og det skal de nok have ret i. Ja. Jeg tænker, at det finns ju risk att Karls bok spiller över i den här boken. Eftersom hon går i terapi och har varit med om någonting hemskt, så tänker jag att har du fått många sådana reaktioner att folk fortsätter att tro att det här är väldigt självbiografiskt? Ja. Ja, jag förstår det. Ja, og det har jeg. Og så må jeg sige, men det er ikke mig. Nej. Altså, jeg har ikke haft PTSD, og jeg ville netop skrive fiktion igen, og finde på, selv opdigte en verden. Det var det, jeg ønskede så inderligt, at få lov til at komme ind i fantasien igen. Men jeg har selvfølgelig en erfaring om at være i altså at få et traume, og have leve med et stort chok og en meget dyb sorg. Og jeg har gået i noget sorgterapi, som minder om den klassiske PTSD-terapi, som man bruger til soldater. Det hedder eksponeringsterapi. Og det går ud på, at man ligesom skal gå ind i traumet for at kunne frigøre sig fra traumet. Altså gå ind i mørket for at kunne komme ud i lyset, kan man sige. Og det er også derfor, bogen hedder Øvninger i mørke. Men så jeg har prøvet selv at sidde i stolen hos sådan en traumaterapeut og skulle fortælle om de allermest forfærdelige ting i forbindelse med Karls ulykke og død. Så den her, man kan sige, min krop husker det. Og jeg har prøvet at have denne her choktilstand, som på mange måder minder om frygt. Hvor man hele tiden tror, at der skal ske en ny katastrofe. At den her katastrofeangst, som jeg jo levede med i lang tid efter, at min hjerne tænkte, når han kan dø, så kan de andre børn også dø. Og så kan jeg dø, og alle jeg kender kan dø, og huset kan brænde, og så videre, og så videre. Og det er jo en meget naturlig reaktion, altså menneskelig reaktion i en choktilstand. Men så lærer man jo så, at de andre børn overlevede jo. Ja. Og på en eller anden måde, så tænker jeg også på det, som at vi jo går rundt og er meget naive, før katastrofen indtræder. At vi går ud på gaden hver dag og tænker, der kommer en bil, men jeg bliver ikke kørt over. Altså, at vi lever jo hele tiden i virkeligheden med den mulighed, at der sker en katastrofe, men gudskelov tænker vi ikke på det. Og hvis vi tænkte på det, ville vi alle sammen blive vandsindinge og slet ikke turde gå ud af vores hus. Men når der sker en katastrofe, så bliver man opmærksom på det. Så på den måde, så er der nogle følelser, jeg kender fra min egen krop og hjerne, som jeg har kunnet bruge i forhold til at skrive om denne her kvinde. Men jeg har jo talt med mange patienter med PTSD og med behandlere og psykiatere og så videre for at forstå, hvad er det her for en tilstand. Nu löper våran tid ut här alldeles om en minut. Och därför så tänkte jag att från det här katastroftänkandet så tänkte jag ändå att jag skulle berätta hur boken slutar. För att det är så väldigt talande för boken att den handlar om katastrofer och mörker. Men den sista raden är jag är en blomma. Och sen tänkte jag faktiskt också säga att när
Naja fick det stora fina priset från Svenska Akademin, det nordiska priset, för några år sedan, så i ett av talen till dig så sa man: Naja Maria Aids författarskap, i det är mörkret och silvret det litterära elementet. Tusind tak. Tak. Tak.